dette herrens år. Inflation og krig i Europa. Vi har skåret i vores julebudget, men nu skal der julehygges. Børnene ser det juleshow. Min kone står og smager sovsen til. Jeg tænder stearinlys, og vi sparer på varme. Nu banker det på vores dør. Det er en julemand, der kommer ind i stuen. Jeg kan sgu ikke lige huske, om vi har aftalt det med nogle kvarterer. Børnene bliver glade, men jeg kan ikke se dem. Det er sindssygt mærkeligt, han har valgt den her husstand. Han hygger med vores børn på deres præmisser. Det er han virkelig god til. Han har store krav til aftensforløb. Han anbefaler, at vi tager ham seriøst. Børnene pakker Putins gaver op. De siger tak og krammer Putin mod sin ø så stort. Stoltenberg danser med min kone. Hun får et julekort fra Kreml i en fax igennem sin faste telefon. Biden bidrager fra sofaen med lav energi. Yeah. Det er julemagi. Merkel fik manden, men somehow fik Putin gaven. Chokolade for mig. Boris Johnson står ude i haven og pisser mig kold, spiser mig kroner og drikker nisser. Gatatun vil fik igen hud fra Tinka. Mette Frederiksen tænder for præsten med minker. Johnson sender våben til Ukraine og får gas og kartor. Bolsonaro ankommer også som en nissefar. Putin